Du sidder her på min side lige nu af en eller anden grund. Du har noget i dit liv, som du egentlig gerne vil have ændret, eller et eller andet, som du ikke er helt tilfreds med, som det er lige nu. Og du har måske også selv prøvet at ændre det før, men det gik måske ikke helt, som du egentlig havde håbet på. Og hvis du egentlig selv har prøvet det, så følte du garanteret vældig, vældig og vildt motiveret de første par dage, og derefter så døde motivationen, og så faldt du tilbage i dine gamle vaner og din gamle væremåde, og hvordan fik det dig egentlig til at føle det? Kom du måske til at tænke endnu dårligere tanker omkring dig selv, fordi du nu fejlede igen. De her tanker, det kender jeg alt for godt selv til, fordi jeg har været igennem hele den her mølle op til flere gange. Og jeg har altså også fejlet rigtig mange gange før, men jeg har altså også kommet ud på den anden side og fået de resultater, jeg rigtig, rigtig gerne vil have. Men hvorfor er det egentlig, vi fejler sådan her på den her måde? Meget simpelt, så er det fordi, vi hverken arbejder ud for et system, eller vi havde en mentor eller en coach til ligesom at holde os op på systemet. Fordi faktisk så det her med at have nogen til at holde os ansvarlige og på rette vej, det er det vigtigste i den proces overhovedet. Specielt når du også selv mister motivationen. Og det er faktisk præcis det, jeg kan gøre for dig her. Helt personligt så var jeg selv tidligere sådan en meget tynd og ranglet og meget, meget nørdet og indadvendt type. Uden specielt meget selvtillid eller karisma. Og uden nogen som helst form for tøjstil. Og jeg kunne i hvert fald slet ikke finde ud af alt det her med at snakke med kvinder eller turde gøre et forsøg på det overhovedet. Jeg var den her average guy her, som egentlig ikke skilte mig særlig meget ud af. Jeg turde aldrig rigtig sige mine meninger højt, eller havde målsætninger i livet for den sags skyld, og jeg havde aldrig rigtig overvejet at ændre på mig selv. Men det, at du sidder her nu, det beviser allerede, at du er ret langt foran det punkt, hvor jeg selv befandt mig på det tidspunkt. Fordi du har sgu tænkt dig at gøre noget ved det. Selv jeg brugte enormt lang tid. Jeg brugte rigtig mange år på at gå rundt i blinde og prøve alle mulige ting af, og jeg fejlede grotesk meget igen og igen. Og faktisk så endte det med, at jeg kørte mig selv mere og mere nedad negativt, fordi jeg hverken brugte et system eller en mentor til at udvikle på mig selv. Og derfor så fejlede jeg altså igen og igen. I sidste ende, jo, så lærte jeg en hel masse, men nøj, hvor brugte jeg meget og spildte meget af min tid. Da jeg så ligesom fandt en coach eller en mentor, om man vil, der kunne lave et system til mig, så forandrede mig utrolig meget på kort tid. Jeg kunne faktisk ikke genkende mig selv efter et par måneder, fordi det gik så hurtigt. Det har så udviklet sig til, at jeg i dag hjælper andre mænd med også at få bedre datingresultater her på min side af Box of Matches. Og en ting, jeg har bemærket igennem alle de her klienter, jeg har haft, det er, at det er så vigtigt at få et godt fundament på plads i sig selv. Fordi alle mænd, og inklusive dig selv også, kan lære at blive gode til det med kvinder. Men det kræver faktisk først, at du bliver en bedre udgave af dig selv. Og det er derfor, at jeg har lavet det her mentorprogram. Alle, uanset hvem man er, kæmper sgu med et eller andet personligt. Jeg gør, og du gør, og samtlige berømtheder i verden, de gør altså også. Du skal ikke lade narre af den der falske Instagram-kultur, hvor alting det ser så fint ud på overfladen. Jeg fandt det her system, som gjorde, at jeg kunne udvikle nogle meget bestemte sider af mig selv. Og det var en enorm game changer. Det her med, at man kunne lære at blive god til at snakke med kvinder. Man kunne lære at få en bedre tøjstil. Man kunne lære at blive gladere for sig selv og sit liv. Og man kunne faktisk udvikle på sin egen personlighed. Og det gjorde, at du kunne faktisk gå fra at være en stille og lidt grå indadvendt person og udvikle sig til en fed karisma og kunne snakke med langt flere og altså være mere udadvendt. Og på den måde så skabe nye og spændende relationer. Og det vil så sige, at du udvikler faktisk dit eget liv i en langt mere spændende og positiv retning. Og bare fordi du igennem din opvækst for eksempel er blevet til den her meget stille og generet og indadvendt type, så behøver du altså ikke være det resten af dit liv. Du kan nemlig godt ændre dig. Men spørgsmålet det er så, hvor meget du virkelig vil det. Fordi det er sgu ikke noget, der kommer særlig nemt. Der er ikke bare en knap, du lige kan trykke på. Og det vil kræve en masse af dig. Og for at være helt ærlig, så er det spild både din og min tid, hvis du ikke committer dig ordentligt. Fordi jeg kommer ikke til at være din allerbedste ven i det her mentorship overhovedet. Jeg pakker det ikke ind i vat for dig. Jeg kommer til at presse dig, og jeg kommer også til at støtte dig, når der er brug for det. Men du kan måske også lære det hele selv, uden min egen hjælp. Du skal bare bruge ufattelig lang tid på at finde og studere alle de her informationer og øvelser og indsigter og værktøjer, som jeg faktisk her har samlet til dig i én samlet pakke. Men det er altså det her system, som jeg tilbyder dig nu. Jeg tilbyder altså dig min hjælp til at ændre dit liv positivt til det, som du gerne vil have. Om det så er bedre selvtillid, om det er at være mindre generet, eller få en lidt bedre tøjstil, eller blive bedre til at snakke med og dele kvinder,
blive mere udadvendt generelt, eller hvad det nu kan være, eller finde sig en dejlig kæreste for eksempel, så kan jeg hjælpe dig til præcis det igennem mit mentorprogram. Det helt store spørgsmål, det er så bare, om du virkelig vil det nok. Og hvis svaret på det, det er ja, så nu, smid mig besked nu på kontakt@boxofmagic.com. Det vi så gør herefter, det er, at vi aftaler et tidspunkt til et helt gratis og uforpligtende Skype-opkald, hvor vi ligesom tager en snak om, jamen, hvilke områder vil du gerne ændre dig på? Hvad er dine eventuelle målsætninger? Og så opsætter jeg altså et program herefter. Så se at få fingeren ud og få bestemt dig. Du har altså kun et liv, og du kan lige så godt få det bedste ud af det. Selv der brugte jeg altså flere år på at lære alt det her, og jeg ville sgu ønske, at jeg dengang bare havde fundet mig en coach eller en mentor og arbejdet sammen med ham for at kunne udvikle mig, fordi scheisse, hvor kunne jeg have sparet en helvedes masse tid, blod, sved og tårer helt sikkert også, og jeg kunne have udviklet mig meget, meget hurtigere, end det jeg egentlig gjorde, og få det bedre hurtigere.